En af de ting, vi gerne vil udsætte deltagerne for, det er nogle benspænd, som viser, at det er et virkeligt forløb. Vi har lavet 3 opgaver til deltagerne her, som alle sammen repræsenterer løsninger, som vi godt kunne have tænkt os lavet via IT i det selvmordsforebyggende arbejde. Jeg har meldt mig til Betacamp, fordi jeg godt kunne tænke mig at få en udfordring og møde nogle nye mennesker inden for samme branche. Jeg er ved at være færdig med datamatiker-uddannelsen, og det lyder lidt spændende, fordi jeg ved ikke helt, om jeg sådan skal sidde nede i en kælder nede i bankdata og skrive interne rutiner, eller være mere med til at udvikle noget sådan på tværs af discipliner. Velkommen til Betacamp. Vi har formuleret nogle problemstillinger, kan man sige, noget som vi gerne vil have løst. Det jeg håber på, det er, at de kan komme frem med nogle løsninger, som vi aldrig nogensinde selv ville kunne være kommet frem til. Vi har lige været inde og pitche vores idéer alle sammen, og så synes de, at de skal snakke lidt om os. Notere, hvorvidt vores grupper skal være i forhold til projekter. Vi fordeler ud på nogle grupper nu. To af dem har været tilnærmelsesvis ens. Jeg har jo prøvet at arbejde med deres mindset omkring, hvordan er det, vi arbejder med idéer, hvordan er det, vi får idéer, hvad er idéer for en størrelse, og hvordan er vi os selv i hele den idéudviklingsproces, og hvordan tager vi også udfordringer ind og gør det til en del af en kreativ proces. Det gjorde årstiden også. Det fandt vi lynhurtigt ud af ved at gå ud, og det er jo sådan at synliggøre sine kilder. Deltagerne er igennem en proces lige nu, hvor vi forsøger at skabe et univers, som er så realistisk som muligt, sådan at de kommer igennem nogle ting, nogle processer, nogle oplevelser, som ligner det erhvervsliv, de kommer ud i, så meget som muligt. Vi er 2 grupper, der har det samme emne, eller den opgave, vi skal løse. Og vi synes, det var en rigtig god idé at prøve at arbejde lidt sammen. Vi gik i gang med en masse idégenerering til vores projekt. Vi prøvede at lave en masse brainstorming på, hvad vi kunne bruge af elementer på vores redesign og vores hjemmeside. Nogle gange taler de sprog, jeg ikke rigtig forstår, men det giver mig egentlig også en eller anden en tryghed i, at de virker meget som om, at de forstår det indbyrdes. Og jeg synes, de har en utrolig god gruppedynamik. Jeg har været rundt i de forskellige grupper. De er rigtig dygtige til at spørge til, hvis der er noget, de er i tvivl om. Og så virker deres samarbejde usædvanligt godt. Der har ikke været nogen gnidninger, jeg har set indtil nu i hvert fald. Vi har lavet en opgave, som går på at få mænd i tale, om man så må sige. Altså få flere mænd til at benytte vores rådgivningstilbud. Vi vil gerne tale til hjertet af den livstruede mand ved at minde ham om de følelser og de gode tider, der har været i tidligere hans liv, som har gjort, at han har ønsket at leve. Så har vi en opgave, som går på at få flere frivillige rådgivere. Vi er jo en frivillig organisation, og rådgiverne er ryggraden i hele organisationen. Vi vil gerne præsentere en ny form for kontaktformular til dem, og en ny måde, de kan få flere ansøgninger til deres rådgivning på. Og så har vi en sidste opgave, som henvender sig til pårørende til selvmord. Vi er i gang med at skulle løse for vores opgave, hvor vi skal formidle de gode råd fra livslinjen til de pårørende. Og vi er i gang med nogen, der skal sidde og lave redesign på deres hjemmeside, og vi har nogen, der er i gang med at kode og finde nogle bedre løsninger på, hvordan de kan kommunikere. Så har vi kigget lidt på navigationen med menuen, den forsvandt. Processen for mig har været rigtig, rigtig interessant, både fordi det her er et andet land for mig, om man så må sige. Det er ikke her, mine kompetencer ligger. Så jeg er gået ind til det fuldstændig åben og uvidende, og har ikke rigtig haft en stor idé om, hvad jeg kunne forvente faktisk. Men vinderen er gruppe B2. Grunden til, at det lige blev dem, det var, at jeg synes, de kom hele vejen rundt. For det første så var det rigtig flot design, og der var nogle detaljer på det, de havde præsenteret, som jeg slet ikke har set komme, og som jeg blev vildt imponeret over, og som
indfanget flere målgrupper på én gang via nogle i virkeligheden simple virkemidler. Gruppen har valgt at kigge lidt på den nuværende logo øverst.